Sådan der. Det har været dejligt. Præcis. Nu er Leo Vegas Sport live i Danmark. Så grib din mobil og få 500 kroner i velkomstbonus. Leo Vegas Sport. Så meget. Det gør det. Men du er så god til at lade det ud. Lave mad. Jeg øver. På mors bryster. Er det kavet, ikke? Ja. Det var det mest akavede øjeblik i mit liv. Når hun kommer til verden, skal vi også lave aftryk af hendes hænder og fødder. Ja, det er sjovt. Okay. Friend, hvor mange venner har du? Er du på Tinder, eller hvad? Er det dig? Nej, det er dig. Er det mig? Det er dig. Et øjeblik, så tager jeg lige mig selv i at blive en lille smule jaloux, faktisk. Sådan lidt sådan, min mormor på lige knap 80, hun har flere venner, end jeg har. Tankevækkende. Stop så. Ja, det kan jeg ikke forstå. Dem, der gør det. Hvorfor har de behov for det? De kan kigge i en spejl. Jeg Sådan der. Ondt i halsen, det skyldes ofte bakterier og virus. Og det føles som om de holder fest. Strepsils kan stoppe festen. Den lindrer smerten. Og dræber bakterier og virus med 2 aktive indholdsstoffer. Dobbelt effekt i én sugetablet. Tusind tak. Farvel ømme hals. Prøv Strepsils. Fremmer Stephanie ude og med vennen Burger. Stephanie vil gerne finde et sted at bo og har brug for venindens hjælp. Burger har jeg ikke kendt så længe. Hun er faktisk min nyeste veninde. Jeg tror, jeg har kendt hende i et lille års tid. Hun er sådan min hyggetrold. Og jeg kan lave rigtig mange ting med Burger. Hun er ikke sådan en, jeg kun drikker mig fuld med, eller sådan en, jeg kun laver det med og det med. Jeg laver alt med Burger. Min familie bliver rigtig ked af det, fordi jeg vil rigtig gerne ned i det nye Bryggen. Det er kun det gamle Bryggen, der dur. Det er kun det gamle old school. Men det er jo stadig Bryggen. Nu skal jeg vise dig bygning. Ja. Kan vi ikke holde lige her i hurtigt? Jo. Holder her. Ja, det er også. Jeg er måske ikke lige midt i det hele. Jo, vi må godt holde her. Ej, de er fede, de der lejligheder. Men kan man godt komme derover? Det ved jeg ikke. Tror du, vi må gå herind? Går du derind? Ja. Vi kan lige kigge. Prøv lige at overveje at bo deroppe. Så kan vi grille og spille skak på altanen og alt muligt. Jeg kan altså ikke spille skak. Det kan du lære. Ja, eller... Bare spille noget andet.
Jeg vil så gerne. Jeg håber virkelig, der kommer en lejlighed der. Det, der er vigtigt for mig, det er, at jeg finder en base, et sted at bo. Et sted, som er mit hjem. Hvor at jeg kan få lov til at være Stephanie. Jeg skal tisse. Så får du lige en røv i hovedet. Jeg har blærebetændelse, der er ikke så meget at gøre ved det. Så holder du min trøje. Hun holder ens trøje, når man er ved at tabe en tis. Og holder ens hår, når man er ved at kaste op. Ja. Det er lidt ulækkert. Jeg ved det godt. Undskyld, Rema, har du tisset på din trøje? Jeg har tisset. Upsi. Altså, sådan er det. Burger, hun kunne finde på det samme. Hun kunne også finde på at tisse på mig. Familien får Brygge tilbage. Jeg elsker også jer. Linse har gang om store projekter. Ej, jeg skal skille hende. Jeg skal stoppe patter. Jeg skal være speciel. Jeg skal have opmærksomhed. Jeg tager 3 patter. Og så åbner hun en tattoo-shop på Samos. Jeg tænker, hvor svært kan det være? Jeg har ikke tålmodighed til det her. Stephanie flytter hjem til Linse. Hej skat. Har du ryddet rummet? Nej, det hjælper du mig med. Det er lidt slemmere, end tror jeg, end du regner med. Nej, mor. Og så forsøger hun at finde den store kærlighed. Jeg gider ikke køre alene. Det er ikke, fordi jeg ikke tør. Det er, fordi det er hyggeligt at sidde sådan her og kravle. Du må ikke vælge, Mathias. Du må ikke vælge. Ditte har fundet kærligheden i Vojens. Stop. Hvad? Hvad laver du? Jeg vil lave lidt pagehår på hende. Hun skal da have lidt pandehår, og så lidt langt ud i siderne. Og så får hun lavet sit ene bryst. Du er nye kasser, mand. Mor Anne starter et stort vægprojekt. Det bliver måske til Nokke, den her. Og ellers går Bryggelivet sin vante gang. Så giver du den gas. Ej, lad os da op. Tøser. I aften i familien for Bryggen. Stephanie flytter hjem til Linse og får overskredet sine grænser. Ej, mor, det er sådan noget, jeg ikke kan overskue. Nej, det skal gå væk. Nogle gange synes jeg godt, det kan blive lige over grænsen. Med hvor tætte vi nu er med hundene, ikke? Ditte og Linse besøger favoritbrystlægen. Nu vil jeg have en tredje pat i panden, mand. Det ser stort ud. Ser det stort ud? Ja, det gør det. Du har selv lavet den. Og så havner mor Anne på hospitalet. Jeg kan se på mobber, at hun har rigtig, rigtig ondt. Hvor var ikke sådan fjusket? Nej, hun er heller ikke en, der gider. Vi går. Skal vi skadestue nu? Jeg håber ikke, hun har slået hovedet. Ja, jeg håber fandme ikke, hun har brækket ud. Har du reddet liv, uden at vide det? Jeg vil gerne bede dig lidt her. Det var lige her, vi fandt vores lille datter livløs. Hun havde fået stød fra en stikdåse. Jeg kunne næsten ikke ramme tasterne, da jeg ringede 112. Vores naboer hjalp med hjertemassage, men selvom de kæmpede, kunne vi ikke få liv i hende. Hendes hjerte var gået i stå. Pludselig bare sin mand ind for den lokale sportshal. Alarmcentralen havde ringet til ham. Han havde en hjertestarter med. Tiden gik i stå. Så endelig, Så slog hendes lille hjerte igen. kære Vibeke, Kære Britta, Kære Jesper, du har været med til at redde den lille pige. for som kunde i Tryg var du med til at sørge for, at der var en hjertestarter i handen den dag. Den lille pige, det er min datter. Fantastisk. Kunder i Tryg er medlem af Tryghedsgruppen, der står bag Trygfonden. Derfor er de blandt andet med til at udbrede hjertestartere og støtte hundredvis af andre projekter, der skaber tryghed i Danmark. Det er eftermiddag på Bryggen, og hjemme i lejligheden venter Linse besøg. Men det der kommer. Efter et kort eventyr i forstaden Herlev, har Stephanie fået hjemve og besluttet sig for at flytte ind hos sin mor. Hej. Hej, Har skat. du ryddet rummet? Nej, det hjælper du mig med. Det er lidt slemmere, end tror jeg, end du regner med. Nej, mor. Wow, okay. Ej, mor. Holy shit, der er meget rod her. Hvor skal jeg være hen? Jeg troede i det mindste, der var blevet flyttet lidt af det. Vi sorterer hele lortet. Ja. Og så siger vi det, der skal smides ud. Så siger vi det, der skal ikke smides ud. Og så kører vi bare. ikke bare smides? Er det ikke skrald? Nej, gutter, ej, skrald. lidt ligesom bil? Hey, det er for lang tid. Der er ting, jeg ikke engang kan huske, der er der. Der er rigtig, rigtig rodet. Så der skal altså ryddes op. Vi bliver nødt til bare at smile og komme i gang. Men skulle vi måske ringe efter det? Ja, skal vi ikke det? Ja.
Det er fandme godt, vi har Ditte nogle gange. For så kommer vi bare ikke videre. For mig og min mor, det er bare sådan noget. Og når Ditte så kommer, så er det ligesom om, så kommer der styr på tingene, ikke? Hej, Ditte, det er Linse. Au. Jytte spyt. For satan. Lige et øjeblik, det er Jytte. Jytte. Ja, det var bare Jytte, der lige bed min sudsko og min fod. Ja, vi tænker, vi er i gang. Du ved godt mit råderum, ikke, Ditte? Men hallo? Nej, din telefon virker. Ja, det råderum, Ja, det skal vi i gang med, fordi Gex, hun flytter ind i dag. Ej, det bliver spændende. Jo, men det er da også sødt sagt, hvis Gekko flytter ind i dag, og vi går i gang med det rum i dag, jo. Er det ikke meget godt? Jo. Ja. Last minute. Okay, vi laver kaffe. Okay, vi ses. Hvor er du sød. Tak, Ditte. Hej. Goddamn, hvorfor tager jeg altid telefonen? Yes. Ditte kommer. Hej, Linse. Se, hvad jeg har taget med. Hvor er du god. Hej, skat. Har du gaver med? I have a little present for you. Ja, lidt energidrik, det er ikke dårligt. Jeg skulle til at sige, det tror jeg også, vi får brug for. Du ser rummet på, gå ind og kig. Kom, kigger sammen. Det er ikke så slemt. Help me. Why me? I tager pis på mig, hvad? Jeg sagde det samme. Det er ikke rigtigt. Vi har sgu da prøvet det, der var værre. Hvornår? Det er bare at tage Ja, et stykke tøj. En gang. Så gør vi bare det, at vi tager et stykke ad gangen, og så... Skal vi ikke bare gøre det? Skal vi ikke bare gå en gang? Gekko, du skal ikke begynde med alt muligt. Nu skal du kigge ud af altandøren. Fire. Zoner. Ishøj. Station. Sådan der.